But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong, and I learned how to get along. So now you're back from outer space. Forny energi. Ja, den er ikke i... Ja. Okay. Energi. Nej, kig ind i kameraet. Ja, kig ind i Jonas, kameraet. det er Jonas. fornyet. Fornyet. Det var forny energi. Hvornår fanden har I lige lavet det om i går? Var det forny? Forny energien. Ja, forny. Ja, så kom Jonas. Forny energi. Okay, jeg havde den ikke i fokus. For satan! Ja. Er det ude af billedet? Ah.